Hvad så der? Nu er vi her, og jeg er klar med noget speedrun, og det tænker jeg faktisk bare, at vi går i gang med hurtigt, og lad os køre. Bum. Hvad? Okay, det er lige meget. Hvad? Jeg tager bare en side. Jeg tror, det faktisk er lige meget. Okay, det går hurtigt der. Det er ikke noget, jeg har prøvet før, kun i... Okay, der skulle man hoppe. Det er ikke noget, jeg har prøvet før, kun i nogle parkour maps. Så det blev meget interessant at se, hvordan jeg klarer det. Og der var et checkpoint. Jeg hoppede over checkpoint, eller hvad? Nej, jeg tror det er et checkpoint. Det er et checkpoint, fint. Vi kører videre. Shit, man. Det handler altså virkelig om timing, det her. Og det er noget, jeg ikke har åbenbart. Ups, sådan der. Og rup, sådan, okay. Okay, det er lidt specielt. Okay, der skal vi lige være lidt hurtigere på den. Ikke så hurtigt. Og jeg kan se, at den curver dernede. Det er lidt irriterende. Øj, det må jeg undskylde. Sådan der, kom så. Sådan der, stærkt. Okay, man skal ikke hoppe mere. Okay, det er et problem det her. Okay, hvad gør vi? Det er svært. Det er ikke nemt. Jeg prøver at lade være med at sprinte. Okay, det er måske vejen frem. Okay. Og nu skal vi gøre det samtidig med, at vi går skævt, eller hvad? Det er rimelig nøjere, det her. Vi skal i hvert fald hoppe skævt. Jeg tror, jeg har timingen. Jeg missede lige der. Jeg troede, jeg ville trykke for tidligt, så. Sådan der. Timing. Wow. Oj. Shit, mand. Den fortsætter bare ud i det uendelige, eller hvad? Jeg tror, jeg ramte den der. Ja. Okay, kom så. Løb. Okay, der var lige et hop. Jeg tænkte, der ville det være for nemt. Men det var det så også. Eller, det ville have været for nemt, men det er ikke for nemt det her. Det er ret så... Fuck, mand. Det er ret svært. Det handler altså om, at man timer det går ordentligt sådan der. Vi tager bare et checkpoint ad gangen, og så må vi bare lige dø. Det er fint. Det er sådan, vi gør. Kom så. Sådan der. Okay, vi tager et checkpoint ad gangen. Og så falder vi lige ned og dør en gang. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har spillet sådan noget af speedrun. Wow. Men det er faktisk ret så svært. Du kan ikke gå til siden uden at falde ned. Det er ret vildt. Hvad er det, vi er på? Okay, vi er bare meget speed. Jeg ved ikke, hvad det er for noget speed. Det står der ikke noget om. Vi væltede lige der. Blup. Okay, den her, den er rimelig svær. Især på grund af, at jeg spawner der, hvor jeg gør. Sådan der. Lined op. Okay, det bliver vi nok nødt til at gøre hver gang. Nej, den sætter mit spawn der. Sådan der, stærkt. Så er der bare sygt langt derover til. Nej, det var der faktisk ikke. Vi rammer den. Og ryger ned ad dør. Okay, lad os se, om vi kan få en lille streak, hvor vi løber. Hop. Okay, det kan vi ikke. Det er ganske umuligt for mig. Sådan der, kom. En lille streak her, hvor vi faktisk kan tage 2 checkpoint træk. Det vil satme også. Det vil være vanvittigt jo. Og der er en grund til, de checkpoint er sat. Det er jo fordi, at de går ud fra, at der er sådan nogle her nøbs, som mig, som skal bruge sådan en på hver, inden man går videre. Men lige nu klarer jeg det der. Går det der fremad. Lige nu kan jeg bare ikke hoppe på det rigtige tidspunkt. Jeg hopper lidt for sent. Oj, okay, hvad fuck er det for noget der? Glass panes. Og det er faktisk ikke så slemt. Og der tager vi mange checkpoints træk. Okay, ikke nok. Slime. Okay, lad os se. Jeg glæder mig da til at se, hvad det der nede er for noget. Jeg klarede den lige akkurat ikke. Okay, man skal bare stole på, at han har lavet det ordentligt. Og så bare holde sprint inde. Sådan her. Hop. Kom så. Spurt. Ui. Jeg ved ikke, hvad det er, det skulle forestille. Hvad? Klarede den der? Jeg tror, jeg klarede den. Jeg vil gerne se, om jeg kan gøre det hurtigere. Den første tid var cirka 4 minutter, vil jeg sige. Så lad os se, om vi kan gøre det lidt bedre. Vi tager den anden side den her gang. Det er måske alligevel... Det gør det måske lige lidt svært. Der kunne godt have været en timer på. Kunne vi have kørt det igennem et par gange. Okay. Kom så. Hvad? Jeg ramte imellem der. Okay. Super fedt. Whoops. Jeg er ret sikker på, at jeg hoppede over den. Men der står, at mit spawn blev sat. Ja, jeg hoppede over den. Jeg hoppede hele vejen over den. Hele vejen over checkpointet. Det skal man lade være med. Ellers så klarer vi den der bare op til næste checkpoint. Det
burde vi gøre. Okay. Lad os se, om vi kan klare den her lidt bedre. Vi skal bare hoppe lidt før. Her hop. Lidt for tidligt. Men det er omkring, vi skal hoppe, fordi at vi skal lande på de der. Jeg har hoppet over dem et par gange nu. Det er lidt irriterende. Jeg hopper stadig. Nu hopper jeg så for kort, men det er da bare irriterende. Kom så. Hop. Og hop. Okay, jeg hopper for langt igen. Fuck det. Vi tager da bare den næste checkpoint, så det gør vi da. Vi springer lige checkpoint over. Klasse. Det er så knap så klasse, det der. Okay, det kunne være fedt, hvis vi lige kunne tage 2 checkpoints i træk her. Bare speedrun den her. Ja, det kan vi da. Hvad? Vi fik ikke checkpointet. Den her side, den er altså broken. Nej, den er faktisk... Den er rigtig nu. Nej, det var mig, der bare var mærkelig. Det er fordi, den her, det ligner meget det, vi lige gjorde. Men der skulle vi faktisk bare ikke hoppe. Det handler bare om at få en rytme i det. Så går det. Bum, bum, bum. Mistager mig lige den. Bum, bum, bum. Lidt for hurtigt. Dun, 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 dun. For hurtigt igen. Jeg vil gerne prøve at se, om jeg kan gøre det her lidt hurtigere. Kunne være rart. Okay. Kom så. For satan. Kom. Hvorfor rykkede jeg mig ud til siden? Man skal virkelig ikke rykke sig til siden. Hvis du skal til siden, så skal du bruge musen til det. Fordi det andet, det er halvumuligt. Okay. Jeg klarer det faktisk rigtig dårligt. Ja, jeg hopper for tidligt. For satan, mand. Det er sygt, man ikke lærer sin fejl. Det kender jeg måske selv, når jeg spiller den. Når jeg spiller sådan noget her lignende. Sidste hop, den skal jeg bare lige klare, den der. For satan, mand. Lander jeg imellem noget der? Det er altså problemet. Nogle gange så kan man godt lande imellem blocks. Det er ikke så rart. Og fordi vi har så meget fart på, så kan vi løbe imellem. Det er meget lækkert. Okay, jeg ved ikke, jeg er stuck her. What the fuck? Kom nu. Sådan der er stærkt. Okay, lad os se, om vi kan klare det her lidt bedre, end vi klarede det først. End vi klarede det første gang i hvert fald. Tag nogle flere checkpoints på en gang. Det er vi 2-2 der. Kan vi så tage de 2 sidste også? Burde vi godt kunne. Det kan vi ikke. Ja, forhåbentlig får vi det der. Det gør vi da også. Sådan der. Fint nok. Det er okay. Det er ganske udmærket. Sådan her. Line up. Hop. Alt for tidligt. Line up. Hop. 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 Sådan der. Stærkt. Der havde vi lige en lille bølge af succes der. Sådan der. Sådan der igen. Sådan der. Kom så. Lidt for tidligt igen. For tidligt igen. Jeg fik checkpoint det. Fint. Jamen bare helt ude på kanten og stå, og så... Når man har så meget speed, så kan man nærmest ikke... Hvad fuck? Jeg synes, det er holdt shift inde. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Kom så. Hele vejen. Sådan der. Stærkt. Lad os lige... Okay. Jeg vil gerne bare lige prøve at hoppe lidt opad. Lad os se, om vi kan tage den hele vejen op. Det kan vi ikke. Okay. Vi er lort. Det er bare at løbe lige ud. Det er ikke svært. Sådan der. Godt. Vi klarede den igen. Men jeg synes lige, vi tager den en sidste gang på den side, jeg allerbedst kunne lide. Det var den her over. Fantastisk. Jeg faldt allerede ud. Og så lad os se, om vi kan klare den endnu hurtigere. Og så tror jeg altså også, vi er ved at være der. Kom så. Hop. Lad os se. Det er jo ikke sjovt, det der. Det var ikke meningen, at jeg skulle fail på det første forsøg. Eller på det første stykke her. Men det gjorde jeg, og der fejler jeg igen. Jeg skal lige have lidt ro. Jeg skal lige have lidt ro i sindet her. Sådan her. Men hvis I godt kunne tænke jer at se mig udfordre nogen af det her, måske Covetes eller Dune eller et eller andet, så må I meget gerne sige til, fordi det er sjovt at spille det er sjovt at spille mod hinanden, og så vil vi også kunne
dyste lidt der jo. Det er altid sjovt, lige med en venskabelig fight. Så det tænker jeg måske, hvis I godt kunne tænke jer at se, så må I meget gerne sige det. Vi kan også finde et andet map. Nu er det måske ikke så interessant at se det her map igen. Det vil jeg nok mene, I har set rigeligt af allerede. Jeg holder altså sneak-knappen inde. Men det vil jeg mene, I har set nok til allerede. Så jeg tænker, at hvis I har nogle andre maps, nogle af speedrun maps, som vi skal spille, så må I meget gerne sige til. Så kunne det være sjovt at udfordre en af dem til en duel, eller hvem det nu er, vi finder på at spille med. Kom nu, mand. Det er bare nogle, de samme hop hele tiden. Ja, jeg kan meget bedre lide den her side, faktisk. Ej! Så fejler jeg lige på det stykke der. Det var ikke så godt. Det skulle jeg nok bare tage den sikkert over. Det skal jeg nok bare stadig gøre. Jeg prøver bare sådan så at få en vinkel på, så jeg kan løbe videre bagefter. Lad os lige se, om vi lige kan gøre det her lidt hurtigere, end vi har gjort de andre gange. Sådan der. Kom så. Og hopper lige lidt for hurtigt efter hinanden. Der hopper jeg lige lidt for sent. Der hopper jeg lige som jeg skal. Sådan der, perfekt. Men man kan simpelthen ikke undgå at ryge ud der. Det kunne være meget sjovt at prøve at klare den uden at falde ned, men det kan jeg ikke. Der er for mange skarpe hjørner og sådan noget, så skal man huske at sneak og sådan noget. Det bliver noget lort. Og så laver jeg også det der, og så skulle jeg starte forfra der. Det kommer jeg ikke til at kunne. Men, vi kan i hvert fald klare den her hurtigere, end vi har gjort det de andre gange, vil jeg da helt sikkert tro. Det var lige før vi klarede at skære, eller tage den rundt i et hjørne derude, uden lige at skulle ned og dø først. Så det var meget lækkert. Jeg kan simpelthen ikke se. De gule forsvinder lidt i det lyseblå nogle gange. Men, der skulle vi lige have løbe lidt mere dog. Men den er fin. Den tog fall damage på. Jeg kom simpelthen for langt frem måske. Fuck den. Kan man smadre noget? Godt nok. Jeg skal bare være sikker. Fordi når jeg slår ud efter de her slime blocks, så er de altså rimelig nemme at smadre, hvis det... Det er det sidste fucking stykke det her, mand. Så kommer vi ned til det nemmeste. Sådan der, kom nu. Lige lidt. Sådan der, og jump. Perfekt. Jamen, vi klarede den da. Og vi klarede den 3 gange på 13 minutter næsten. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I har set med. Og jeg håber, I har nydt videoen. Jeg håber, I vil se med en anden gang. Og så husk at komme med forslag til, hvilket map jeg skal udfordre nogle af de andre i. Til sådan en omgang speed parkour run her. Så indtil vi ses næste gang, så må jeg have det rigtig godt. Hej hej. Det gør det måske lige lidt svært. Der kunne godt have været en timer på. Kunne vi have kørt det igennem et par gange. Okay. Kom så. Hvad? Jeg ramte imellem der. Okay. Super fedt. Whoops. Og whoops. Og whoops. Jeg er ret sikker på at jeg hoppede over den, men der står at mit spawn blev sat. Ja, jeg hoppede over den. Jeg hoppede hele vejen over den. Hele vejen over checkpointet. Det skal man lade være med. Ellers så klarer vi den der bare op til næste checkpoint. Det burde vi gøre. Okay. Lad os se om vi kan klare den her lidt bedre. Vi skal bare hoppe lidt før. Her hop. Lidt for tidligt. Men det er omkring vi skal hoppe, fordi at vi skal lande på de der. Jeg hoppede over dem et par gange nu. Det er lidt irriterende. Jeg hopper stadig. Nu hopper jeg så for kort, men det er da bare irriterende. Kom så. Hop. Og hop. Okay, jeg hopper for langt igen. Fuck det. Vi tager da bare den næste checkpoint, så det gør vi da. Springer lige checkpoint over. Klasse. Det er så knap så klasse det der. Okay, det kunne være fedt, hvis vi lige kunne tage 2 checkpoints i træk her. Bare speedrun den her. Ja, det kan vi da. Hvad? Vi fik ikke checkpointet. Den her side, den er altså broken. Nej, den er faktisk... Den er rigtig nu. Nej, det var mig, der var mærkelig. Det er fordi, den her, det ligner meget det, vi lige gjorde. Men der skulle vi faktisk bare ikke hoppe. Det handler bare om at få en rytme i det. Så går det. Bum, bum, bum. Mistager mig lige den. Bum, bum, bum. Lidt for hurtigt. Dun, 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 dun. For hurtigt igen. Jeg vil gerne prøve at se, om jeg kan gøre det her lidt hurtigere. Kunne være rart. Okay. Kom så. For satan. Kom. Hvorfor rykkede jeg mig ud til siden? Man skal virkelig ikke rykke sig til siden. Hvis du skal til siden, så skal du bruge musen til det. Fordi det andet, det
Det er halvumuligt. Okay. Jeg klarer det faktisk rigtig dårligt. Ja, jeg hopper for tidligt. For satan, mand. Det er sygt, man ikke lærer sin fejl. Det kender jeg måske selv, når jeg spiller den. Når jeg spiller sådan noget her lignende. Ej, sidste hop, den skal jeg bare lige klare, den der. For satan, mand. Lander jeg imellem noget der? Det er altså problemet. Nogle gange så kan man godt lande imellem blocks. Det er ikke så rart. Og fordi vi har så meget fart på, så kan vi løbe imellem. Det er meget lækkert. Okay, jeg ved ikke, jeg er stuck her. What the fuck? Kom nu. Sådan der er stærkt. Okay, lad os se om vi kan klare det her lidt bedre, end vi klarede det først. End vi klarede det første gang i hvert fald. Tag nogle flere checkpoints på en gang. Det er vi 2-2 der. Kan vi så tage de 2 sidste også? Burde vi godt kunne. Det kan vi ikke. Ja, forhåbentlig får vi det der. Det gør vi da også. Sådan der. Fint nok. Det er okay. Det er ganske udmærket. Sådan her. Line up. Hop. Alt for tidligt. Line up. Hop. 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 Sådan der. Stærkt. Der havde vi lige en lille bølge af succes der. Sådan der. Sådan der igen. Sådan der. Kom så. Lidt for tidligt igen. For tidligt igen. Jeg fik checkpoint det. Fint. Jamen bare helt ude på kanten og stå, og så. Når man har så meget speed, så kan man nærmest ikke. Hvad fuck? Jeg synes, det er holdt shift inde. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Kom så. Hele vejen. Sådan der. Stærkt. Lad os lige. Okay. Jeg vil gerne bare lige prøve at hoppe lidt opad. Lad os se, om vi kan tage den hele vejen op. Det kan vi ikke. Okay. Så må vi bare lige dø. Det er fint. Det er sådan, vi gør. Kom så. Sådan der. Okay, vi tager et checkpoint ad gangen. Og så falder vi lige ned og dør en gang. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har spillet sådan noget af speedrun. Men det er faktisk ret så svært. Du kan ikke gå til siden uden at falde ned. Det er ret vildt. Hvad er det, vi er på? Okay, vi er bare meget speed. Jeg ved ikke, hvad det er for noget speed. Det står der ikke noget om. Vi væltede lige der. Blup. Okay, den her, den er rimelig svær. Især på grund af, at jeg spawner der, hvor jeg gør. Sådan der. Lined op. Okay, det bliver vi nok nødt til at gøre hver gang. Nej, den sætter mit spawn der. Sådan der, stærkt. Så er der bare sygt langt derover til. Nej, det var der faktisk ikke. Vi rammer den. Og ryger ned ad dør. Okay, lad os se, om vi kan få en lille streak, hvor vi løber. Hop. Okay, det kan vi ikke. Det er ganske umuligt for mig. Sådan der, kom. En lille streak her, hvor vi faktisk kan tage 2 checkpoint træk. Det vil satme også. Det vil være vanvittigt jo. Og der er en grund til de checkpoint er sat. Det er jo fordi, at de går ud fra, at der er sådan nogle her nøbs som mig, som skal bruge sådan en på hver, inden man går videre. Lige nu klarer jeg det der. Går det der fremad. Lige nu kan jeg bare ikke hoppe på det rigtige tidspunkt. Jeg hopper lidt for sent. Okay, hvad fuck er det for noget det der? Glass panes. Det er faktisk ikke så slemt. Og der tager vi mange checkpoints træk. Okay, ikke nok. Slime. Okay, lad os se. Jeg glæder mig da til at se, hvad det der nede er for noget. Jeg klarede den lige akkurat ikke. Okay, man skal bare stole på, at han har lavet det ordentligt. Og så bare holde sprint inden. Sådan her. Hop. Hop. Kom så. Spurt. Ui. Jeg ved ikke, hvad det er, det skulle forestille. Hvad? Klarede den der? Jeg tror, jeg klarede den. Jeg vil gerne se, om jeg kan gøre det hurtigere. Den første tid var cirka 4 minutter, vil jeg sige. Så lad os se, om vi kan gøre det lidt bedre. Vi tager den anden side den her gang. Hvad så der? Nu er vi her, og jeg er klar med noget speedrun. Og det tænker jeg faktisk bare, at vi går i gang med hurtigt. Og lad os køre. Bum. Hvad?
Okay, det er lige meget. Hvad? Jeg tager bare en side. Jeg tror det faktisk er lige meget. Okay, det går hurtigt der. Det er ikke noget jeg har prøvet før, kun i... Okay, der skulle man hoppe. Det er ikke noget jeg har prøvet før, kun i nogle parkour maps. Så det blev meget interessant at se, hvordan jeg klarer det. Og der var et checkpoint. Jeg hoppede over checkpoint, eller hvad? Nej, jeg tror det er et checkpoint. Det er et checkpoint, fint. Vi kører videre. Shit, man. Det handler altså virkelig om timing, det her. Og det er noget, jeg ikke har åbenbart. Ups, sådan der. Og rup, sådan, okay. Okay, det er lidt specielt. Okay, der skal vi lige være lidt hurtigere på den. Ikke så hurtigt. Og jeg kan se, at den curver dernede. Det er lidt irriterende. Øj, det må jeg undskylde. Sådan der, kom så. Sådan der, stærkt. Okay, man skal ikke hoppe mere. Okay, det er et problem det her. Okay, hvad gør vi? Det er svært. Det er ikke nemt. Jeg prøver at lade være med at sprinte. Okay, det er måske vejen frem. Okay. Og nu skal vi gøre det samtidig med, at vi går skævt, eller hvad? Det er rimelig nøjeren, det her. Vi skal i hvert fald hoppe skævt. Jeg tror, jeg har timingen. Jeg missede lige der. Jeg troede, jeg ville trykke for tidligt, så. Sådan der. Timing. Wow. Oj. Shit, mand. Den fortsætter bare ud i det uendelige, eller hvad? Jeg tror, jeg ramte den der. Ja. Okay, kom så. Løb. Okay, der var lige et hop. Jeg tænkte, der ville det være for nemt. Men det var det så også. Eller, det ville have været for nemt, men det er ikke for nemt, det her. Det er ret så... Fuck, mand. Det er ret svært. Det handler altså om, at man timer det går ordentligt sådan der. Vi tager bare et checkpoint ad gangen. Vi er lort. Det er bare at løbe lige ud. Det er ikke svært. Sådan der. Godt. Vi klarer den igen. Men jeg synes lige, vi tager den en sidste gang på den side, jeg allerbedst kunne lide, og det var den herovre. Fantastisk. Jeg faldt allerede ud. Og så lad os se, om vi kan klare den endnu hurtigere. Og så tror jeg altså også, vi er ved at være der. Kom så. Hop. Lad os se. Det er jo ikke sjovt, det der. Det var ikke meningen, at jeg skulle fail på det første forsøg, eller på det første stykke her. Men det gjorde jeg, og der fejler jeg igen. Jeg skal lige have lidt ro. Jeg skal lige have lidt ro i sindet her. Sådan her. Men hvis I godt kunne tænke jer at se mig udfordre nogen af det her, måske Covetes eller Dune eller et eller andet, så må I meget gerne sige til. Fordi det er sjovt at spille det er sjovt at spille mod hinanden, og så vil vi også kunne dyste lidt der jo. Det er altid sjovt, lige med en venskabelig fight. Så det tænker jeg måske, hvis I godt kunne tænke jer at se, så må I meget gerne sige det. Vi kan også finde et andet map. Nu er det måske ikke så interessant at se det her map igen. Det vil jeg nok mene, I har set rigeligt af allerede. Jeg holder altså sneak-knappen inde. Det vil jeg mene, I har set nok til allerede. Så jeg tænker, at hvis I har nogle andre maps, nogle speedrun maps, som vi skal spille, så må I meget gerne sige til. Så kunne det være sjovt at udfordre en af dem til en duel, eller hvem det nu er, vi finder på at spille med. Kom nu, mand. Det er bare de samme hop hele tiden. Ja, jeg kan meget bedre lide den her side, faktisk. Ej! Så fejler jeg lige på det stykke der. Det var ikke så godt. Så skulle jeg nok bare tage den sikkert over. Det skal jeg nok bare stadig gøre. Jeg prøver bare sådan så at få en vinkel på, så jeg kan løbe videre bagefter. Lad os lige se, om vi lige kan gøre det her lidt hurtigere, end vi har gjort de andre gange. Sådan der. Kom så. Og hopper lige lidt for hurtigt efter hinanden. Der hopper jeg lige lidt for sent. Der hopper jeg lige som jeg skal. Sådan der. Perfekt.